Hej, det er Jørgen fra Gymplay. I dag vil jeg gerne fortælle lidt mere om vores AirTrack-serie og se lidt nærmere på forskellen på vores to modeller, som er Smart og Plus. For at få en rigtig god AirTrack skal du bruge nogle gode materialer, og den skal samles korrekt og med det helt rigtige lim. Så vi sikrer, at din AirTrack er helt tæt. For at være 110% sikker på, at AirTracken holder tæt, inden den lander hos dig, så tester vi AirTracken i 72 timer, før de pakkes og sendes. Alle materialer, som indgår i en AirTrack, bliver selvfølgelig kemitestet, så vi undgår farlig kemi, og det gør vi for at passe på dig. En AirTrack skal være hurtig at pakke væk, og det er den heldigvis også. Det eneste du skal gøre, det er at trykke på knappen på siden af AirTracken. Og skal det gå ekstra stærkt med at tømme AirTracken for luft, så bruger du selvfølgelig en elektrisk pumpe. Og når du har gjort det, så er den klar til at blive pakket væk og ned i tasken. En AirTrack kan godt være en lille smule uhandelig. Derfor har vi givet vores AirTrack bløde neoprenhåndtag, der gør det nemt og praktisk at flytte rundt med. Noget af det allerbedste ved vores AirTrack-serie er, at den både hænger sammen i forhold til design og funktionalitet. Du har altid mulighed for at udbygge din springpark. Og det gør du med Velcro. Velcro sikrer, at tingene ikke skrider fra hinanden. Alle vores AirTracks har Velcro i enderne, og derfor er det kun pladsen og fantasien, der sætter grænserne. Her til sidst vil jeg lige fortælle dig om forskellen på vores Smart og vores Plus-modeller. På Plus-modellen får du double rail på din AirTrack. Double rail er kort fortalt et ekstra slidelag på hjørnerne af din AirTrack, som gør den ekstremt holdbar. Til forskel fra vores Smart-modeller, som er i 100 cm i bredden, fås Plus i både 125 og 150 cm. Det giver dig mere plads og gør den perfekt til øvede gymnaster. Plus har i øvrigt Velcro hele vejen rundt, som giver dig endnu flere muligheder. Uanset om du vælger en Smart eller en Plus, får du en gennemtænkt løsning, som du kan få glæde af i mange år frem. Jeg glæder mig til at se dig hos Gymplay.dk.